På Nordagerskolen ønsker vi at give alle børn den bedste skolestart. Vi ønsker, at eleverne kommer i klasser, hvor der er et trygt og etableret skolemiljø. Derfor har vi valgt at lave såkaldte aldersintegrerede hold i de første 3 år af elevernes skoletid. Vi kalder de aldersintegrerede klasser for planeter. Det betyder, at når eleven møder på første skoledag, så træder hun ind i en planet, som allerede er etableret. I hver planet er der nemlig børn med en alder, der svarer til 0., 1. og 2. årgang. Planeten har en kontaktlærer og kontaktpædagog. De er ansvarlige for det enkelte barn og har kontakten til forældrene. Eleverne har base i hver deres planet, og det er deres faste holdepunkt i løbet af skoledagen. Ja, hvis man sidder med en skeptisk over for det her aldersintegrerede skolestart, så vil jeg jo synes, at det er en god måde at køre dem ind på. De kommer på de der forskellige trin, der lignagtigt passer til dem, og de har styr på det selv, de får hurtigt styr på det og ved, hvor de skal være, og de får hele tiden en undervisning, der lignagtigt passer til dem. Vi har været glade ved det, og det har fungeret for os i hvert fald. Den aldersintegrerede undervisning adskiller sig fra almindelige klasser ved, at vi arbejder med børnenes individuelle udvikling, og vi underviser børnene ud fra de forudsætninger og kompetencer, de har. Det betyder i praksis, at børnene er tilknyttet forskellige hold og enheder i løbet af en dag eller uge. Så i stedet for bare at være i en almindelig klasse, hvor børnene de er sammen hele dagen med hinanden, så møder de altså en masse forskellige børn. Og det gør også, at de faktisk danner legerelationer på tværs af årgange og klasser. Og det er også noget, vi kan se afspejle sig uden for skolen, hvor børnene faktisk leger med hinanden. Det giver de yngre elever mulighed for at lære af de store, men det giver også de store elever et ansvar for at hjælpe nogle børn, som er yngre end sig selv. Så det giver egentlig også dem nogle ekstra opgaver, så det ikke længere kun handler om selv at deltage i undervisningen, men også at skulle hjælpe hinanden som klasse, så de ligesom alle sammen bliver båret igennem og kommer i mål som hold. På Nordagerskolen er indskolingen fra 0. til 2. klasse inddelt i 6 aldersintegrerede klasser, samt en modtageklasse for tosprogede børn. De aldersintegrerede klasser hedder planeter. I løbet af dagen har børnene niveaudelt undervisning i dansk og matematik på tværs af planeterne. Børnene bliver inddelt efter deres individuelle kompetencer. Når barnet i løbet af skoleåret når målene for det pågældende hold, rykker denne videre til næste niveau og dermed til et nyt hold. Alle andre fag bliver så vidt muligt integreret i værkstedsundervisningen. Værkstedsundervisningen foregår i planeterne og er tilrettelagt i længere temaer efter et års jul. Nogle elever de er meget visuelt orienterede, hvor andre de måske har brug for at høre tingene. Og nogle de skal altså sidde og føle og sanse det på den måde. Så jo flere kanaler vi kan spille på, jo bredere kan vi altså favne og derved sikre, at flest mulige elever får en udbytterig undervisning. Undervisningen på Nordagerskolen er bygget op omkring leg og læring. Vi har fokus på bevægelse i undervisningen hele dagen igennem. Når eleverne starter her på stedet, så får de tildelt en makker. Det vil sige, en elev, som lige har startet i børnehaveklasse, får tildelt en store makker, som allerede har gået her i længere tid. Og det giver altså den nye elev mulighed for at stille en hel masse spørgsmål til stormakkeren, som også kan hjælpe med selvfølgelig at besvare spørgsmål, men det kan også bare være at finde ned til toiletterne, når der er brug for det, eller det kan være at finde madpakken og lige hjælpe med dagens rutiner, så man lige så stille kommer ind i, hvordan det fungerer her på stedet. Altså, jeg er den ældste makker eller anden makker, og så skal jeg hjælpe hende sådan med tingene, som hun ikke kan finde ud af. Dengang jeg fik Lærke som makker, var det meget dejligt. Fordi så kunne hun hjælpe mig med ting, og hun kunne vise mig rundt på skolen. Og så nu kan hjælpe Ella med de ting, som hun ikke kan finde ud af. Det er også rigtig rart at kunne. Lærke får rigtig, rigtig meget ud af at være makker. Hun er jo stolt, når hun kommer hjem og fortæller, om nu har hun lært de mindre, hvor de skal være, og hvordan det hele fungerer. Og så har hun kunne bidrage med noget, kan vi sige. Og det er hun jo meget stolt over. Hvert forår danner vi 2 3. klasser af de ældste børn fra indskolingsplaneterne. Vi sætter de 2 3. klasser sammen ud fra den viden og indsigt, vi har fået om de enkelte børn igennem indskolingsforløbet. Eleverne begynder efter sommerferien.